Bandet, der kommer, har det meget flotte navn. Copenhagen Caledonian Pipe Band. Yeah, man. Og det tror jeg er noget, som giver noget. Så vi venter lige på, at de kommer på scenen, og jeg tror, de er så godt som parate. Har stemt sækkepiberne. Vi glæder os. Hvorefter spiller vi en melodi, der hedder Colin Bay. Den kommer som en fra det område, der hedder Colin. Og Bay, det er Ursen Colin Bay. Der har han også kaldt det på. Thank you.
en konkurrence til Christianfarsdag og senere i Pins. Og der er ved at spille indspillinger i Mars, specielt Mars, og en Star Spade. Så det spiller to Mars-chancer på flere. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er sådan set også lige meget. For I kan ikke huske, når vi går fra her. Så vi kalder dem 1, 2, 3, 4. Det plejer at være ret gode. Så også... Jo, den ene hedder Red Carson. Det er nummer 2. Det er nummer 2, ja. Red Carson. Red Castle, den underligger nede i Indien, i slottet i Indien. Ja.